Det er Milla og Molly, som har mistet deres mor, som vi nu flasker op på sutteflaske. Ja, naturen kan være en hård omgang, og det bliver heller ikke nemmere, når vi mennesker nogle gange, selvom vi ikke selv er klar over det, gør tingene endnu værre. Det har været sådan, at vi har her i påsken desværre fundet ud af, at der var vi havde en ged, der døde om morgenen. Og efterfølgende om aftenen var der endnu en ged, der blev fundet død. Og vi har haft en dyrlæge ud og obducere de her geder her, for ligesom at finde ud af, hvad grunden til, at de har været døde. Og han siger, at de er blevet fodret med foder, som de normalt ikke kan tåle. Og det vil sige, at det er, hvad skal man sige, sådan i gåseøjne, at det er menneskemad, sådan noget let fordøjeligt, som deres tarme ikke kan tåle. Og de har så fået en madforgiftning, og det er det, de er døde af. Det kan være hyggeligt og fristende at hilse på dyrene gennem hegnet ved at lokke dem med, hvad der nu end er i skovturskurven. Men det er desværre meget usundt for dyrene. Altså man plejer jo at sige, at geder de æder alt. Og det gør de også inden for, at de er planteædere. Så æder de også alt planter. Og de kan simpelthen ikke kan tåle at få andet foder, altså hvad skal man sige, menneskemad. Så vi skal kunne kontrollere, hvad det er, de indtager. Blandt andet for, at vi kan styre om, hvor tykke og tynde de bliver, altså deres huld. Fordi det har rigtig meget betydning for, om vi kan få dem drægtige, eller også når de skal til at lemme, når de skal have gedekid. Fordi det kan påvirke dem sådan, at de faktisk kan gå hen og dø af det, moren, hvis hun faktisk er for tyk. Og så nytter det ikke noget, at vi har borgere herude, som kommer og fodrer dem med andet end det, at vi kan styre i hvert fald. Det er altså forbudt at fodre dyrene, lige meget hvor søde de end er. Og nu har Ishøj Dyreparks personale gjort lidt ekstra for at minde os om det. Vi har sat yderligere nogle ekstra skilte op på hegnet, hvor der står, at man ikke må fodre dyrene. Og de er på nuværende tidspunkt egentlig kun skrevet på dansk, så det er muligt, at vi skal have skiltene op på andet sprog end dansk, hvis det er det, der skal holde borgerne fra at fodre vores dyr. Og så prøver vi at oplyse via vores Facebook-gruppe Ishøj Dyrepark. Det betyder dog langt fra, at man ikke er velkommen. Ishøj Dyrepark får hele tiden besøg af institutioner og skoler, og i anledningen af forårsfest på Bredkærgård holder Ishøj Dyrepark lemmedag den 9. april fra kl. 10 til 14. Her kan man se og opleve alle dyreparkens nye lam og gedekid. Der vil være klipning af vederne fra kl. 10 til 13.30, og de små lam får flaske kl. 12.